SeniorGIS beregner en prognose på ydelser i fremtiden. Samtidig er det muligt at få detaljeret statistik på visiterede ydelser, og man kan sammenligne visiteringen i de forskellige distrikter. Det er også muligt at få skrevet lister ud for udvalgte personer efter bestemte kriterier. Her vises aldersfordelingen. Man kan også se en timegruppefordeling, hvor man kan få vist antal personer eller antal timer i de forskellige grupper. For personlig pleje får man opdelt på aldersgrupper, som man i øvrigt selv kan vise, og det er muligt at få vist en prognose for ydelserne i fremtiden. Det kan være enten på antal timer, der skal ydes, eller på antal personer. Det er også muligt at generere nogle personlister, hvor man laver forskellige selektioner. Det kunne for eksempel være personlig hjælp inden for et bestemt timetal, og på listen kan man få de oplysninger ud, som man nu synes er vigtige. Man kan gemme sin liste, så man har den til senere. Andelen af personer, der bliver visiteret i de forskellige distrikter, kan man beregne, og man kan så få vist nøgletal her, hvor man direkte kan sammenligne distrikterne. Det er også muligt at få vist personer på kortet, hvem er det, vi visiterer.